Hej og velkommen, mine herrer, mine damer. Jeg vil sammen med jer begynde på en ny serie, som jeg har tænkt mig at præsentere for jer. Og denne serie skal omhandle en anden religion end islam, men som egentlig minder meget om hinanden. Og det har I måske hørt om, det hedder mormonisme, eller mormoner. Og det er faktisk en kristent gruppe, selvom at rigtig mange måske, især kristne, mener, at mormoner ikke er kristne, fordi at de måske er kommet i et senere tid, i forhold til for eksempel det oprindelige kristendom og folkekirken og altså de andre kirker, som har eksisteret igennem flere hundrede år og tusind år. Men altså, mormonisme har en særlig budskab, og det er faktisk det, jeg har bidt mærke i, og det er så en af de ting, som jeg ønsker at dele med dig og enhver, der ønsker at få mere indsigt i, hvad Gud har talt til os mennesker igennem historien, igennem tiden. Fordi jeg anser det som en, altså Mormonsbogen, som en hellig skrift. Mormonsbogen ser sådan her ud. Den findes også på arabisk og alverdens sprog. Jeg vil lige prøve at vise jer lidt, hvad der står. Der står Mormons bog, og nedenunder det står der endnu et vidnesbyrd om Jesus Kristus. Da jeg fik Mormons bogen i hånden for første gang, der lagde jeg hurtigt mærke til overskriften og det her underoverskrift, og jeg synes, det gav rigtig god mening i forhold til, at det ikke er en almindelig folkekirkes præst eller evangelist fra Pinsekirken eller fra andre missionskirker. Men det var bare nogen fremmede, som kom fra USA med det her bog, med det her budskab, og som går rundt på gaden med en skilt, hvor der står Jesu Kristi Kirke for sidste dags hellige. Man kan, hvis man har set nogle af dem, vil man opleve, at de er rigtig søde og nemme at falde i snak med. Prøv at se jer omkring. Det kan være, at I møder nogen, eller har mødt nogen. Så i hvert fald er de, som bærer budskabet for hele verden, altså de mennesker, de missionærer hedder de, som går rundt i byerne, går rundt alle mulige steder og deler disse bøger med os almindelige mennesker, almindelige borgere. Og fortæller en anden historie om Gud, men som stadig knytter sig uløseligt med Bibelen, og knytter sig uløseligt med Koranen, efter min mening, og knytter sig uløseligt med alt, med alle de andre hellige skrifter, eller guddommelige budskaber. Men det kigger vi nærmere på. Jeg vil lige oplyse noget mere omkring mormonisme, fordi det er ikke kun mormonsbogen, som mormonerne besidder. De besidder faktisk også nogle yderligere, de besidder nogle andre bøger, hellige bøger, som man kan se her. Det er en, tyk bog, der samler både Mormons bogen, og så samler den det, der hedder Lære og Pagter, og så er der det, der hedder Den Kostelige Perle. Den Kostelige Perle indeholder nogle bøger, yderligere bøger. Og en af bøgerne, eller nogle af de bøger, der,
der ligger i den kostelige perle, er for eksempel Abrahamsbogen, som jeg vil fortælle meget mere om, og som også bliver refereret til i Koranen. Og så også nogle mosebøger, som egentlig var blevet fjernet fra Bibelen, som den er i dag, fordi at Bibelen har været ligesom igennem flere hundrede år og tusind år været oversat til forskellige sprog, og der er nogen, der så har ment, der er de kanoniske bøger i Bibelen, som var de mest anerkendte, og det er jo dem, som vi har fået leveret i dag, vi har fået modtaget i dag i år 2017. Men så har der været nogle andre bøger, som ikke er blevet taget med ind i Bibelen, den Bibel, som de fleste mennesker besidder. Og det har mormonerne så forsøgt at, eller ikke mormonerne, det har Gud selvfølgelig, det har Jesus sammen med Joseph Smith, som jo er den, der oprettede eller fik genetableret Jesu Kristi kirke, som så er den her nye kirke, som jo i dag forsøger at sprede lyset og budskabet om Jesus Kristus og Gud. Ja, det skulle have været en intro. Det er stadigvæk en intro, men det er måske en lidt længere intro. Jeg kan godt lide at sige så meget, som jeg overhovedet kan. Og stadigvæk i en omfang, der skal være, der skal være spiselig, modtagelig. Så jeg vil egentlig gerne vise jer noget på skærmen. Der er jo, de har selvfølgelig, mormonerne har deres hjemmeside, mormon.org og lsd.org. Der kan I kigge nærmere og læse mere om, hvad mormonerne er for en organisation eller for en religion. Men jeg vil gerne bare lige have vist en lille hurtig illustration på, hvordan, hvad Mormons bog er for noget, og hvordan det er kommet til. Hvad står der? Jeg vil gerne læse hurtigt Mormons bog, og der står, og hvis I vil tro på Kristus, vil I tro på disse ord, for de er Kristi ord, og han har givet dem til mig, og de lærer alle mennesker, at de skal gøre godt. Og det står så i Nefis 2. bog 33. Det kommer vi ind på et tidspunkt, når vi når til kapitel 33. Men hvis vi skimmer hurtigt over, så står der her, at det er Guds ord, og over hele verden uddeler missionærerne eksemplarer af Mormons bog, selv i dette øjeblik, mens vi læser dette. Og det var så nemlig det samme, som jeg ville have sagt, eller jeg sagde tidligere. Det kan I læse mere selv om, men jeg vil egentlig have vist jer den her lille slide, som de har her. Og hvis I også gerne vil bestille en bog, så kan I se, at I kan få en gratis eksemplar. Det er fornemt, ikke? Men jeg minimerer den lige, den her. Og hvad står der? Eller hvad er der lige her? I kan se her sådan en tidslinje. Jeg ved ikke, om I kan se med på skærmen. Det kan I. Der er bare lidt af skærmen, der røget væk, det vil sige år 1827 her, ja. Det skulle så være et afbillede af Joseph Smith, men det var ikke, ja. Jeg vil gerne fortælle jer om det her tidslinje, fordi Mormons bog er ligesom nogle fortællinger om nogle hellige mennesker, nogle mennesker, der har helliget deres liv til Gud, altså det vil sige, de har fået kaldelse fra Gud. Gud har kaldet på dem igennem hans engle, igennem hans helligånd, igennem inspiration. Så har han så har de mennesker, der har fået kaldelsen, taget kaldelsen seriøst og valgte at handle efter Guds befalinger og Guds lov eller Guds bud. Det endte med, og hvem er de mennesker? Ja, altså Mormons bog er en nedstamning fra familien Lehi. Altså, I vil høre meget om navnet Lehi og Nefi.
Lehi er Nefis fader, og Lehi er også fader til andre, som andre, måske 3-4 andre børn. Jeg kan ikke lige helt huske. Og så er deres navn, men det vil vi komme ind på. Og han har en hustru, der hedder Sara også, tror jeg, kan jeg huske. Sarai. Ja, men det er så dem, der levede i Jerusalem dengang. Hvis I kan se, det er et billede af Jerusalem. Det er sgu ikke, fordi det er sikkert, det er sådan, det så ud dengang. Det er bare igen et billede af, hvordan det kunne have set ud for cirka 2600 år siden. Fordi det er omkring 600 år før Kristus, at beretningerne, at historien om Lehi og Nefi begynder. Og at der begynder at komme, ja, at vi får Mormons bog, nemlig. Hvis jeg bladrer frem, så kan I se de skridt, der var sket, indtil vi har fået Mormons bog i dag, eller de steps. Det er ikke, fordi der er ret mange, så jeg kører dem hurtigt over. Mormons bog, det er så den, jeg lige har vist jer for lidt tid siden. De komplementerer hinanden. Mormons bog er en historisk optegnelse om Guds virke med de tidligere indbyggere i USA, Amerika, 600 før Kristus til 400 efter Kristus. Det er hellig skrift sammenlignelig med Bibelen og indeholder Kristi evige evangelium. Selve hensigten med den er at overbevise jøder og ikke jøder om, at Jesus er Kristus, den evige Gud, som åbenbarer sig for alle folk. Og hvorfor lige jøder og ikke jøder? Fordi det var også jøderne, der egentlig henrettede, eller fik henrettet Jesus. Det var dem, der ikke ville acceptere Jesus i begyndelsen. Så er der kommet nogle nye jøder, som har accepteret Jesus. Og det er så rigtig godt. Og det har Mormons bogen også været med til at hjælpe for at få de her nuancer på plads, eller forståelser på plads. Her ser vi, der står også, her ser vi jo et billede af, det skulle formodes at være Lehi med den lange hvide skæg, som julemand. Det er så hans kone, de var sådan lidt ældre. Og det formodes så, at de havde både sønner og døtre med, og familie fra, ja, som de var blevet gift med. Men lad os se her, hvad står der? Beretningen i Mormons bog tager sin begyndelse med en mand, Lehi, en hebraisk profet, som flygtede fra Jerusalem med sin familie og nogle andre, efter at Herren befalede. Lehi og hans sønner byggede et skib og sejlede fra den arabiske halvø til Amerika omkring 600 før Kristus. Dette tidspunkt er en afgørende skelsættende tidspunkt for menneskeligheden, vil jeg mene, fordi det fortæller os, at der har boet andre mennesker før Columbus og alle de andre mennesker, der i nyere tid siger, at de ejer USA, eller at det er dem, der ligesom har været der først, før indianerne, eller før jøderne, eller før nogle andre mennesker. Det er bare en detalje, jeg synes skal med, og kan godt lide at dele. Lehis familie voksede så op efter ankomsten til Amerika. Hans familie opdelte sig med tiden i to grupper, kendt som nefitterne og lamanitterne. Herren fortsatte med at kalde profeter i Amerika, og de nedskrev deres lære på metalsider eller plader, og afleverede den fra generation til generation. Det er noget, der minder lidt om... Det minder jo selvfølgelig om den måde, Bibelen også var kommet til. Men man kan sige, at Bibelen var ligesom kommet til i Mellemøsten, i Israel, i Palæstina-området. Det var der, og Mekka faktisk, den arabiske halvø. Og ja, det var der, kan man sige, at profeterne og Bibelen var kommet til. Også Koranen. Men det er jo så en kontinent, og som vi kender verden i dag, så er den ikke bare kun en kontinent, men faktisk 4 kontinenter, eller mere, det kan jeg ikke lige komme i tanke om, men der er i hvert fald
USA også, det er jo noget for sig selv, og Afrika dermed, og Canada, så er der så Asien helt over til højre, og Rusland helt op, og nogle andre kontinenter. Altså, Europa er jo ligesom Europa, og den arabiske halvø, og Afrika er lidt af nogle kontinenter for sig selv, fordi de er lidt sammen. Men altså, hvorfor jeg siger det? Jamen, det er fordi, at dengang, der var der jo heller ikke den teknologiske udvikling til stede, som man bare kunne transportere sig selv og transportere mennesker og transportere varer og transportere ting. Man kunne ikke leve frit på den måde. Man kunne ikke dele informationer lige så let, som man i dag kan dele over internet og telefon og satellit. Derfor var det Guds måde at arbejde på ved at sende nogle forskellige mennesker ud til de her forskellige steder og få dyrket jorden og få opbygget samfundet, få opbygget et samfund, få etableret et civilisation for mennesker, som vil tjene Gud og som er villige til det. Men selvfølgelig er der altid nogen, der vil ødelægge Guds plan. Det er nemlig den onde, som hader Gud, nemlig Satan. Men det er jo så sindssygt ting. Jeg springer videre, og der kommer vi til et tidspunkt, som er efter Kristus. 34, det er år 34 efter Kristus. Og der opstår der en særlig begivenhed, og den kræver tro. Stor tro også, for at man kan acceptere sådan en beretning eller en fortælling. Der er jo mange kristne, der fornægter mormoner, fornægter deres tro og fornægter deres overbevisning på grund af, at de så ikke mener, at noget af det, som jeg fortæller her, eller lige har været igennem, står skrevet i Bibelen for eksempel. Og når det så ikke står, så når de personer ikke står skrevet i Bibelen, og når den begivenhed her, som jeg gerne vil fortælle om i år 34, heller ikke står nedskrevet i Bibelen, eller for den sags skyld i Koranen, i hvert fald ikke sådan så direkte, som de kan læse det, fordi jeg kan både læse det i Bibelen og i Koranen omkring de begivenheder, men det er jo bare fordi, det kræver lidt mere lys fra Gud, lidt mere forstand på de her hellige skrifter, for at man kan opnå den forståelse, kræver lidt mere visdom, havde jeg nær sagt. Og det kan man få fra Gud alene. Ja. Hvis man beder og beder i tro, så kan man få al den visdom, som man beder om. Og det vil vi faktisk vide meget mere om, lære mere, meget mere om igennem denne serie, som vil omhandle Mormons bogen. Fordi den egentlig var kommet ved Guds vise hånd, ja, visdom. Fordi at dengang Josef Smith også søgte visdom. Men altså, lad mig lige holde mig til, til videoen og det, jeg er ved at vise. Og der kan vi så se på skærmen, at vi har sådan et billede, der viser en mand, der står sådan, som man... sådan, som man mener, at Jesus har set ud. Og det er ikke noget af det, vi behøver at dvæle for mig i. Det er der så nogen, der synes ikke er i orden. For eksempel muslimer synes, at det ikke er i orden, at man får lavet nogle tegninger af for eksempel profeter, ligesom Mohammed, eller Jesus, eller Moses, eller Abraham. Men muslimerne mener bare, at det er totalt forkert, uanset hvilken profet man så snakker om. Men når det kommer til andre grupper, som kristne, for eksempel katolske kristne eller ortodokse kristne, nogle af dem, som også har billeder af for eksempel Maria og hvad hedder det, andre helgener, som de så husker i deres bønner og helliger og andre ting. Der er jo lidt, det er forskelligt fra hvilken trossamfund til trossamfund, og hvorfor der er de forskelle der. Det tror jeg, vi vil få meget mere indsigt i, eller vi vil få meget mere styr på, eller ja, vi vil forstå meget bedre
I løbet af denne år, tror jeg. Jeg vil ikke sige i løbet af denne serie, eller i løbet af de andre serier, som jeg også vil præsentere, eller igen, når de er færdige. Men jeg er sikker på, at 2017 vil være et år, hvor at vi vil få langt bedre forståelse for Gud og for hinanden som mennesker, og for vores forfædre og for vores historie, og så også for vores fremtid. Faktisk også for vores nutid. Ja, jeg synes nok, jeg har snakket meget, men jeg har ikke rigtig kunne forklare, jeg har ikke rigtig forklaret, hvad det der begivenhed er, men hvis vi læser her, den største begivenhed i Mormons bog var, da frelseren Jesus Kristus besøgte disse amerikanske indbyggere i år 34 efter Kristus, efter hans opstandelse og himmelfart, hvor han underviste dem i det samme evangelium, som han havde forkyndt i det gamle Jerusalem. Han helbredte tillige de syge og de lamme og de blinde og alle hjemsøgte. Betydningen af hans besøg var stor, at folket levede i næsten 200 år i fuldkommen fred. Og det tror jeg så på. Men at du ikke vil tro på det, det er jo så din opgave, din sag. Det må du selv gå hjem og undersøge eller finde ud af. Det jeg vil bare knytte til denne begivenhed, denne særlige begivenhed, det er evne til at fantasere, altså at forestille sig, hvis vi forestiller os, at Jesus virkelig var den mægtige mand, og når jeg siger hvis, det er jo ikke fordi, at jeg ikke selv tror på det, jeg tror på det, men jeg vil bare give jer en mulighed for at resonere, at logisk forsøge at tænke jer frem, og det, der skal I bruge en if eller en hvis, ligesom computers skal det. Så lad os sige, hvis Jesus Kristus var virkelig den store mand, den mægtige mand, den lærer, som var født ved mirakel, ved Guds mirakel gennem Helligånden, og gjorde store mirakler, hvor han helbredte og genoplevede mennesker og sjæle til liv, og gik på vandet og fløj til himlen, eller som man kalder det, himmelfart, altså fartet til himlen. Nå, så skulle det ikke være så svært for mig at tro, at han også, at han kunne jumpe, som nutidens udtryk kalder det, en jumper, eller bare ligesom Superman flyve, eller bare teleportere fra det ene sted, fra det ene kontinent til det andet kontinent. Altså, vi ved jo, at flymaskiner kan gøre rigtigt. Vi ved jo, at teknologi kan give os, ja, kan få os til at gøre ting, som vi aldrig troede ville kunne lade sig gøre. Så hvorfor vil den, der skabte teknologi og skabte alt, hvad vi overhovedet forstår og oplever og tænker på, hvorfor skulle han ikke kunne give den ærede mand, den respekterede mand, den styrke til at udvise disse mirakler og formidle dem videre til os i dette tidsalder, eller igennem alle tid, ja. Så det var både spørgsmål og svar, altså det var både noget så jeg svarede på det, så det er jo bare personligt, hvad jeg mener, men hvad du så mener, det må du selv undersøge. Nu har du så fået i hvert fald min udgave fortolkning af det der billede og det der begivenhed, som jeg synes er en fænomenel begivenhed. Nå. Men så sker det, at vi har omkring, vi er nødt til at springe rigtig, vi er nødt til at springe lidt tiden. Vi er kommet til sådan cirka år 322, og der er der så omkring år 322 efter Kristus samlet en profet, som så hedder Mormon. Det er så en herfører, en leder dengang, som var forfulgt og blev han var måske blevet efterladt alene i forhold til at der har været blodudgydelse og krig, og han var måske en af de få overlevende. Men for at han kunne sikre, at de hellige skrifter og den
arv, som han selv har fået, vil kunne overleve, så har han så... Nå, nu fortæller jeg for mig selv, når jeg lige læser, hvad der står. Omkring år 322 efter Kristus samlede en profet, som hed Mormon, en beretning fra mange forskellige optegnelser, skrevet af profeter, til et sæt guldplader. De trofaste kristne blandt dem døde med tiden, men ikke før deres optegnelser blev sikkert gemt væk. Gud ledte Joseph Smith til disse guldplader i 1887. Det er fordi, at vi kan se både Mormon her og så Joseph Smith på den anden side. Mormon er den, der fik nedskrevet pladerne, eller samlet alle skrifterne og skrev dem ind, og så gemt dem. Og så har han gemt dem jo i, som vi kan se her, i 1000 år. Lidt over 1000 år. Omkring 1500 år. Fordi fra den tid, han gemte i år 322, til den tid, Joseph Smith fik fat i den, i 1827 eller 30. Ja. Men der var der gået mange år. Og denne særlige begivenhed er i sig selv en mirakel, at Joseph Smith får kaldet fra Gud. Ved at han selv opsøger Gud og opsøger visdommen. Han var selv ivrig. Han brændte selv efter at kende Guds hemmeligheder. Og at kende Guds visdom og kende Guds handlemåde. Hvordan Gud handler på jorden med os mennesker. Og hvad han har tænkt sig med os. Hvorfor har han skabt os? Hvad skal vi lave? Det er jo sådan nogle spørgsmål. Og nogle andre, ligesom dem store spørgsmål i livet. Ikke også livets spørgsmål. Som rigtig mange er forvirret med og ikke kender svaret på, og som gør, at man ender i alt mulige uheldigheder og ender i alt mulige vanskeligheder. Og det er så det, som jeg og selvfølgelig det, som Gud og, undskyld, det som Joseph Smith og Gud og alle andre profeter ønsker at få overlevet eller bragt videre til menneskeligheden. Det er egentlig også derfor, jeg bruger tid på den slags emner, fordi der er jo rigtig mange derinde, der også har synes, der har spurgt og synes, at hvorfor skulle jeg arbejde med sådan noget som hellige skrifter, sådan noget som Bibelen, sådan noget som Mormons bogen, sådan noget som Koranen. Og jeg kan godt forstå, at de synes, at det spilder tid, og at det ikke er, at det er nytteløst måske, og den slags ting, men I min optik, i min opfattelse, i min verden, der brænder jeg for, at endda også dem, der kritiserer mig for det, og som udviser det mindste mulige interesse, at de også får den indsigt, den oplysning, den lys i deres liv, så de kan få et bedre liv alle sammen. Så vi alle sammen kan blive gode mennesker med hinanden. Og verden kan blive et bedre sted, og et rigere sted, og et godt sted at være. For vores generation, og for alle andre generationer, der vil komme efter os. Det giver anledning til at tale om rigtig meget det der Mormons bog. Okay. Lad os sige, at jeg vil bare lige vise det sidste. Altså, List of Mormons Bogs Translation. Der er jo oversættelser efterhånden. Det, jamen altså, som I kan se, siden 1827 så eller 30 så har Joseph Smith og så de andre sammen med ham, altså hans tilhængere og efterfølgere, dem der troede på ham og dem der hang med ham og arbejdede med ham, de fik jo etableret jo den organisation, som i dag hedder Mormons. Og så har de jo lavet, oversat Mormonsbogen, altså de guldplader der og de andre, ja, de guldplader der og sådan nogle andre skrifter, som de også har fået, åbenbart ved Josefs tid, dem har de fået oversat til alverdens sprog, kan man sige. Det er bare det, jeg vil have sagt. Der står cirka omkring 20 sprog, eller 110 sprog. Og ja.
Så uanset hvor du kommer fra i verden, så har du mulighed til, har du mulighed for at følge med, og så har du også mulighed for at få del af den her fest, af den her måltid, den her åndelige måltid, som jo kan oplyse ens sjæl og sind og så videre. Men tak for nu, og tak fordi I vil lytte til mig og se med på de videoer og serier, som jeg forbereder og laver til jer. Og jeg beder for, at det vil gå dig og mig godt. På gensyn.